Man husker altid tingene ud fra det state of mind, man er i lige nu. Det kan være, at historien er en helt anden om 5 år. Tillykke med livet. Tillykke. Du har tabt. Tillykke med dagen, hvor du ikke orkede. Tillykke med øjeblikket, hvor du gav op. Situationens sådan håbløshed, den trængte i mig. Nu rystede fundamenterne i min verden. Jeg følte mig meget overflødig i det her. Og jeg følte mig meget hjælpeløs. Jeg følte mig ekstremt lille. Og så gik jeg ud i håbløsheden og prøvede at skabe mening. Den måde jeg gjorde det på, det var ved at bare prøve at fokusere på opgaven. Simpelthen bare kaste sig ind i det hul her, som jeg havde været så bange for at gå ind i. Jeg beder meget i den her periode og i de her dage her. Jeg bliver nærmest løftet. Tillykke med jordskælvet, der fik din verden til at styrte sammen. Tillykke med, at fundamenterne smuldrede under dig. Jeg kunne ikke forestille mig at tage tilbage. Alle de der mundane hverdagsting ville lige pludselig blive så ekstreme for mig. Jeg sådan så noget om, at når ting bliver svære, så vil jeg ikke flygte. Når ting bliver hårde, så vil jeg ikke tage væk. Tillykke med landet, du blev udvist af. Der bliver livets nødvendigheder kogt ned til en bouillonterning. Jordskælvet foregik inden i mig nu. Tillykke med sygdommen, med trætheden, med kroppen, der ikke ville. Tillykke med rejsen, der blev en fiasko. Tillykke med drømmen, der smuldrede. Tillykke med forholdet, der næsten faldt fra hinanden. Tillykke med skuffelsen, sorgen, med alt det lort. Hver prøvelse har synliggjort noget, som jeg kunne arbejde på. Hver skælv, der har været, har synliggjort, har fået noget til at komme op til overfladen, som lige pludselig blev synligt for mig. Der er et bibelvers, jeg gerne lige vil citere.
rammer det, jeg føler, jeg har stået i, og det, jeg har taget med fra det. Når jeres tro er blevet prøvet, og har vist sig at være ægte, fører det til udholdenhed. Men I skal lade udholdenheden gøre sit arbejde færdigt, så I kan blive helstøbte og sunde på alle områder, uden nogen mangler. Tillykke. Du har været der, hvor livet fik flere farver. Du har stået i ruinerne og trukket vejret og kommet til kræfter igen. Du har mærket, hvad det vil sige at miste og stadig være her. Tillykke. Du er ikke færdig. Du er begyndt.